alle sammen. Og jeg er lige velkommen til den her video. Så i dag skal vi se, hvad for nogle julekalender jeg har fået. De ligger altså heroppe. Så jeg lader os bare hoppe ind i det. Så. Nu gør jeg først, jeg har to i andet blad. Hold det. Den her. Jeg kan ikke lide dem. De er så dårlige. Jamen, jeg har spist sådan noget slik, det kan jeg ikke lide. Og jeg har fået ligesom. Jeg har fået min far. Jeg har den største julekalender. Seriøst. Der. Så har jeg den her julekalender. Og den har jeg fået min mor. Og dem, der godt kan lide den der film, der jeg kan huske den. Stitch-filmen. I like it. Og så kan man se, hvad for nogle man får. Der kommer virkelig den der søn ud, og jeg ved ikke, hvad det der er. Og den har jeg fundet ud af, at den skal man passe på. Den skal man passe meget på med. Så nemmere, hvis den skal mest ligge ned. Fordi jeg så rører alt ned i bunden. Jeg kan allerede mærke det her. Og det var alle mine julekalendere. Og 4 julekalendere. Så var det lidt så har jeg kun en, og det er med at bruge, så hej.